Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så sidder vi her simpelthen igen. Og det er altså, vi skal, det er rewards tid. Det er simpelthen rewards igen. Messi er jo i Team of the Week, og derfor skal vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan få Messi. Og der har vi jo været så heldige at få Frederik Kruse til at åbne vores rewards. Og vi er inde, som hvis I ikke kender Frederik Kruse, så spiller han for Trick. Og det, hvis det er dem, der ikke lige ved, hvem Trick der, så er det altså dem, som... Hvis man spiller for Vejle i Superligaen, så spiller man også for Tricked. Kruse her har altså også fået Elite 1. Så hvis I vil gøre mig den tjeneste, venner, det er selvfølgelig at gå ind og give ham et follow på Twitter, så vil det betyde rigtig meget for mig. Vi skal i hvert fald åbne dem, og så skal vi også åbne Nikolaj Sylvests rewards efter. Så to gange Elite 1 rewards skal vi gøre igen, og så lader vi håbe på, at en af dem kan få Messi. Det kunne være vanvittigt. Vi starter ind på Kruses her, og vi går ind i Rivals først. Der er tradable, jeg ved ikke, jeg formoder, at han er i Division 1. Så det er rang 3, jeg er i Division 1. Og så ind til James. Og jeg ved faktisk ikke, hvad han fik. Jeg ved bare, han fik Elite 1. Og det gjorde han. Skud til Kruse for at gøre det. Det er da lækkert. Og ja, som vi altid plejer, Elite 1 rewardsene. Er vi klar, venner? Er vi klar? Så vi tager 1'eren her. Der er den. Okay, rigtig decent start. Rigtig decent start. Det bliver Herman her, vi tager. Ellers ikke nogen specielt gode, må man sige. Huha, det kan kun blive bedre for nu af. Det kan vel kun blive bedre. Der er den. Kom så. Kom nu med noget lækkert. Paille. Det er altså ikke en decent start, Kruseren har fået her, det må man sige. Hvem kan vi ellers få ud over det? Altså, come on, de her to, det er godt nok skrald. Kom nu lige med en decent. Telles, Robertson, eller Nangolan. Messi eller Lewandowski. En af de er fem. Eller ham der er Orbit, eller hvad han hedder. En af de seks, ellers er jeg rigtig skuffet. Kom nu, så får vi shit. Holy mother hund. Det her er nok de dårligste røde player picks, vi har fået. Prøv at se dem her. Han skriver udmærket, okay. Kruse er tilfreds. Vi gemmer dem. Højt rated selvfølgelig til at spacere i chessen. Det er selvfølgelig altid noget. Og jeg ved faktisk ikke lige præcis, hvad han fik. Skal vi lige se, hvad han fik? Han fik 27 sejre. Så Elite 1. Rimelig decent. Se hvad det er. Vi går lige ind på FIFA points, for så tænker I, what? Skal han til at købe FIFA points? Og så går man derind. Og så er man ellers bare klar. Så ser mega pakken starter vi med. Det er selvfølgelig bare mega kæmpe pakken. Så kan man lige få lov til at kigge på den. Kan vi ikke. Det er ikke et board. Eller hvad? Det er ikke et board. Jeg synes, det nogle gange så bliver lidt forvirret. Lingard. Ikke lige den bedste pakke. Det vil jeg da gerne indrømme. Ikke lige den bedste pakke. Se, der er lige stadig lige sådan... Det her det er selvfølgelig lige lidt rewardsende. Det her, det er bare Rivals. Så det er Rivals, vi tager nu. Kan Rivals redde den lidt for, at man ikke skal tage coins næste gang? Det kan være, at Kruse skifter mening og tænker, hvor der er, jeg tager coins. Det er simpelthen for skrald. Det er i hvert fald en board. Det er en board. Det er en hollandsk board. Og den centerback. Det er De Vrij. Jeg vil sige, de der Rivals, det ligner ikke, at det er mere end 40k hver i hvert fald. Så her ville man nok helst have taget bare coins. I hvert fald, så kommer vi til Elite 1 rewards nu. Det her det er Elite 1. Den bedste rammer, vi får ud over top 100. Så lad os det lige... Prøv at se, det er første gang, Kruse han har skrevet til mig, om jeg vil åbne hans rewards. Og prøv at tænke, hvis det så er totalt skrald rewards, så fortryder han det big time. Big time. Han skal ikke fortryde det big time. Han skal være, kom nu, vi gør det igen. Og det er derfor, at vi får en money man nu. Board, det er en blå, det er en walkout blå. Men det kan være mange jo. Belgisk. Alderweireld eller Fatong. Alderweireld. Jeg ved ikke lige, om han går for noget. Det er en walkout i hvert fald. Det er en walkout. Det havde også været en walkout, hvis det ikke var blå. Det er blå, der er det jo allerede 84. Men lad os se, hvad er det ellers i det pakken. Koke. Joe Gomez. Jeg ved ikke lige, hvad går han for. 28k cirka. 28k. 25k, måske ja, 20, under 20. Ikke fantastisk, men en fin start. Hold da fast, der er mange i klubben. Så, I ved hvad jeg siger nu, venner. Hvis I ser min video før, så ved I hvad jeg siger nu. Det er sidste chance for at få et icon. Der kom den. Og det er faktisk sidste chance, fordi hele mit liv har jeg pakket et icon, det var sidste år. Og det var der, hvor FIFA det var helt dødt. Og det var Nakatomo. Der pakkede jeg Nakatomo som icon, og det var sådan, wow. Jeg vil gerne lige prøve at se, jeg ser alle mine venner og de andre FIFA-spillere, de får simpelthen icons. Og det gør vi også nu, for jeg har lært, hvordan man gør. Man skal tro på det, og jeg tror på, at der er icon nu. Hvad siger den? Den lægger det der. Der er walkout. Det er simpelthen Pjanic. Pjanic i walkout. 86, så rated walkouts. Ja, så jeg håber, når man er lidt på, at der er sådan en Fabinho eller Sissoko eller sådan noget gennem i pakken. Semedo, alle dem der. De er lidt lavere rated, som går for noget, men de måske, jeg ved det ikke. Hvem er der ellers? Hernandez. 30k, 20k. Okay, kommer alligevel for 20k, 15k. Okay. Hvad med Pjanic? Ikke de bedste. Det var ikke nogen icon den her gang. Det kan vi da hurtigt blive enige om. Ikke nogen icon. Men det er nu. Det er nu, venner. Det kan blive rigtig sjovt. Det er nu, det kan blive rigtig skuffende. Team of the Week. Kan vi få Messi i en af dem? Det vil være så hjernedødt. Messi vil være sindssygt. Kom, vi prøver. Kom nu. Please. Lad os se, hvad er det. Det er walkout. Hvem er det ellers? Argentina, nej! Nej! Messi!
Messi, nej. Jeg skriver lige. Nej. Messi, vi pakker Messi. Hvad sker der seriøst? Hvor er det vildt, venner? Hvor er det vildt? Messi i sin Elite Rewards. I en 3 Elite pakke. Og så 2 skraldemænd. Lionel Messi, first donor. Hvad sker der? Over 2 millioner. Wow. Lionel Messi. Vi åbner bare den næste, venner. Det kan kun blive skub. Det kan kun gå nedad, jo. Ej, hvor er det vildt. Messi, det er også en walkout. Argentina, dog ikke. Fransk mand. Venstre vinge. Payet. Det kunne være ingen walkout. Jeg tror, han ville være det mest ligeglade i hele verden. Jeg troede seriøst, den ikke ville komme i dag, men det tænkte jeg også med alle de rewards, vi åbner, så måtte den da komme. I hvert fald, venner. Så det var Kruses rewards. Jeg vil sige, gå ind og smid mit follow på Twitter, hvis jeg ikke har gjort det. Skud for at lade ham åbne min, eller for at lade mig åbne hans rewards. Så lad os se, om vi kan gøre det samme inde hos Nikolaj Sylvest. Det ville være fuldstændig vanvittigt, hvis vi gjorde, så lad os komme ind til de rewards. Så venner, så vi simpelthen kom ind på Nikolaj Sylvest account, og vi faldt lidt ned igen. Vi håber selvfølgelig, at vi kan gøre det helt samme til Nikolaj her. Det ville være vanvittigt. I hvert fald så Nikolaj faktisk lige fyldt 16, hvilket betyder, at han er gammel nok til at kunne compete i kvals. Er han god nok til det? Altså, han har fået 30-0 de første 2 weekender i FIFA 20, så det er han i hvert fald, og igen har han fået Elite 1 den her gang. Så vi håber selvfølgelig også, at vi kan give noget godt til Nikolaj her, det kunne være vanvittigt. Hvis ikke allerede gør det, venner, som sagt, han er nok et rimelig god mulighed for at være et upcoming talent, så må I i hvert fald gå ind på, ned i beskrivelsen ved siden af. Når jeg lige har fulgt Kruse, så går jeg også lige ind og følg Nikolaj her. Det kunne være super nice, de begge to er så søde at lade mig åbne deres rewards, så håber jeg selvfølgelig også, at I vil hjælpe mig lidt ved at give lidt tilbage og give dem et follow på Twitter, det kunne være lækkert. Så håber jeg selvfølgelig, han har skrevet, at vi for videoens skyld også, endnu en god ting, det er, at vi tager flere packs her, så vi tager untradeable packs, har Sylvestman sagt her, og han fik Rivals 3, ligesom mig, den der ikke lige grinder sygt meget. Og så går vi ind her, Champions, Food Champions, og der er det altså Elite 1, jeg tror faktisk næsten, han fik 29-1, kan det passe? Jeg tror faktisk, han fik 29-1. Ja, han fik 29-1, som I kan se, venner. Det var desværre ikke nok til top 100. Se også der på 28-2. Men 29-1, og det er altså bare ren uheld. Så han er altså virkelig en dygtig spiller. Jeg kan faktisk huske, at jeg mødte ham sidste år i en buy-in, hvor jeg faktisk tabte i en semifinale til ham. Så han er en rigtig, rigtig, rigtig dygtig spiller, Nikolaj her. Det er Kruse selvfølgelig også, men ham har jeg ikke lige mødt før. Men i hvert fald, venner, jeg håber selvfølgelig, at vi kan få... Vi fik en Messi før i pakken, som kunne sælges. Lad os nu se, om vi kan få en Messi her, som ikke kan sælges. Det kunne være vanvittigt. Lad os se, hvad det kan blive til. Vi åbner player picks først, og den første bliver Telles, vil jeg i hvert fald tage. Telles, rimelig decent. Jeg valgte ham selv på min egen, og han ser selvfølgelig rimelig decent ud. Vi tager Telles. Tager den her over. Kom så. Kom nu, Messi, please. Ah, der gik den godt nok ned der. Hold da fast. Han vælger her, mand. Tyske liga, kan jeg forstå. Messi. En rød Messi. Den kommer, kære, lige nu. Det blev ikke til nogen rød Messi, desværre. Og vi tager Barella. Vi gemmer dem, venner, og så går vi simpelthen videre til rewardsene. Der er gode packs herinde. Vi starter selvfølgelig med de untradables. Det kan selvfølgelig være worth, hvis man... vi tager den første der. Hvis man skal lave nogle af alle de der first owner challenges, så kunne det være rimelig lækkert. Lad os se, hvad det bliver til. Ah, den går hurtigt. Det er en skraldestart. Nej, igen, man kan ikke sælge det her. Så en masse untradables. Vi tager megapakken igen. Megapakken selvfølgelig. Den pakke, man ikke lige regner med, der kommer noget fuldstændig vanvittigt i. Men vi tager dem alligevel, for vi får en hollænder. Er det De Jong? Det er en målmand, så er det ikke De Jong jo. Sillesen, 83 rated. Ja, okay. Det var megapakkerne. Så er det 50 pakker, som jeg har set mange af mine venner få faktisk... Iconi. Alle mine venner har fået syge packs. Det synes jeg altid, de har sagt, det er 50 pakker. Så lad os se, hvad det bliver til. Der er god lys der, er der ikke det? Det er der. Den er blå. Den er en walkout. Blå walkout. Hvem er det? Det er en hollænder. Hvem er det? Er det De Jong? Er det De Jong? Det er Wijnaldum. Wijnaldum, som er en decent super sub, jeg har endda i rød. Decent walkout, selvfølgelig ikke helt fantastisk, og vi kan ikke rigtig sælge ham. Og en inform Hermann. Ja, Wijnaldum. Hvad kan vi få i så den næste dag? Er det også en walkout måske? Kan vi også få en walkout i den her? Det er ikke walkout, men det er board. Vi får simpelthen Julian Brandt. Det var Rivals rewardsene. Ikke helt fantastiske rewards. Vi giver skud ud til Nikolaj for at vælge untradables for videoens skyld. Kom så, 100 på pakken. Please, så er det der. Den er god lys der, der er god lys. Det er ikke en walkout, så det er bare board. Morata, jeg gætter på Morata. Ja, man ved aldrig, hvad det er for en af dem. Nu synes jeg lige, vi skal til at stemme lidt op for Nikolaj her, det synes jeg. Okay, den sidste chance for at få andet end de der informs. Noget som er vanvittige spillere, som ikke er informs. Lad os se, hvad det bliver. Kom nu.
Kom nu please, en walkout bare. En walkout, det er bare så meget federe, når det er lige en walkout. Der er god lys på panden. Og hvad er der ellers? Det er en vejen til final, men det er ikke en walkout. Det er en venstre bak. Hvem er det? Er det Wendel? Wendel? Det er det simpelthen. Wendel i vejen til finals. Jeg ved ikke lige, hvor god han er. Det er ikke en walkout, så det er jo ikke helt fantastisk, kan man selvfølgelig vende om at sige. Men hvad er det ellers? Peppe? Jeg ved ikke, hvad han går for. Hvad går han for? 20k cirka, 30k måske. Ikke helt skidt, men heller ikke helt godt. Åh, kom nu, please. Nu har vi allerede fået Messi, men det er jo ikke, det skal jo ikke gå ud over Nikolaj, at vi har fået Messi engang. Der skal vi have ham igen jo. Kom nu. Kom nu. Manden har fået 29-1 og ikke top 100. Så beløn ham, IA. Beløn ham. Beløn ham. Please. Kom nu en walkout. Please, bare en walkout. Det er ikke engang en walkout, som der er Orbit så. Det er gabunge. Ej, man. Hvad er det for noget? Prøv at se, IA. Hvad er det for noget? Prøv at se, det er jo sundt for ham. Herman og ham der og ham der. Jeg har fået Messi en gang, det ved jeg godt. Men det var på en anden account, skal jeg tænke på. Nu, vi kan godt lige gøre det igen her ved Nikolaj. Jeg kan mærke, at alle kraften kommer ind. Og hvad var det, jeg gjorde før? Jeg trykkede der, og så er den der. Det er ikke en walkout. Ben Foster. Ben Foster. Nej. Så skal ham der Orbit være der i hvert fald. Orsic. Det er han ikke. Det er han godt nok ikke. Det er jeg sindssygt ked af at høre det her, eller se på det her. Det er jeg godt nok. Kan jeg ikke lige gå ned for min skyld og give Nikolaj et follow? Det her, det er simpelthen synd for ham. 29-1, og så er det de her rewards. Han kommer næsten ikke til at tjene noget på det. I hvert fald, venner, husk selvfølgelig, som sagt, at give Nikolaj og Kruse et follow nede på Twitter. Det vil jeg, som sagt. Jeg har sagt en gang, men det betyder virkelig meget for mig, at de vælger at give rewards til mig. Og så gør jeg selvfølgelig mit bedste. Jeg tror, Kruse er måske lidt gladere for det, end Nikolaj er. Men i hvert fald, så kæmpe skud til jer begge to for at lade mig gøre det. Husk selvfølgelig at smide videoen like, hvis jeg ser flere i fremtiden. Og så husk selvfølgelig også at subscribe til min kanal, hvis I vil se flere af de her rewards videoer i fremtiden og se mere til mig. Skriv ned i kommentaren, hvad I selv fik. Det kan godt være nogen, jeg har misset. Men jeg vil gerne høre, hvad I fik den her uge i jeres rewards, og hvordan det går i weekendliga. Hvordan går det i weekendliga indtil videre for jer alle sammen? Dernæst, venner, så tror jeg, I har meget fundet i gang. Husk selvfølgelig at følge mig på de sociale medier. Og så ses vi ellers ved. Okay. We'll be right back.